Hej og velkommen til. I denne her video, der vil jeg gennemgå et kogeblus slash udendørs køkken, eller hvad man vil kalde det, som jeg har købt for ikke så lang tid siden. Jeg har faktisk længe gået og været på jagt efter en løsning, som jeg kunne bruge lidt i stedet for en transportabel grill, og også som et supplement til hvis man er på tur, eller hvis man har behov for at skal have noget ekstra kogegrej med ud, når man griller om sommeren. Men jeg kiggede på rigtig mange forskellige modeller, og det som valget egentlig faldt på, det er så den, I kommer til at se nærmere på her. Jeg vil lige lave en ganske kort gennemgang af det, og så vil jeg fortælle, hvad jeg synes om at bruge det. Jeg har selvfølgelig prøvet det, og det jeg har købt er fra Cadoc Dometic. Det er den, der hedder 2 Cook 3, og det er egentlig ret smart, fordi den kommer i sådan en transportkasse og eller sådan en pose, og det er ret simpelt. Den kommer med det hele. Nu jeg prøver lige at sætte jer, så kan I lige prøve at se det en gang. Det er således et blus, og der er selvfølgelig 2 brændere på, en indgang til gastilslutning, og når man åbner den, så starter det med at se således ud. Der er helt almindelige opsatser til at have gryder og potter og pander. Så er der sådan en, jeg tror det er til en kaffe espresso-maskine, eller hvad de kalder det. Og det er faktisk mega fedt, hvis man har sådan en. Det der er det som rigtig smarte med den her, det er, at skal du ikke bruge det som almindelig kogegrej til gryder og pander, så har du muligheden for lige at fjerne dem her, lægge dem til siden, og med i, der ligger så 2 forskellige plader, om man så må sige. Der er sådan en, som er en helt almindelig brædepande med slipletbelægning, og så er der den anden, som er sådan en grillpande. Jeg vil sige, nu har jeg prøvet både den almindelige plane, og så har jeg også prøvet den riflede. De varmer hurtigt op, virkelig hurtigt, og de er sindssygt nemme at gøre rent. Jeg vil så sige, at står man ude i kraftigt blæsevejr og skal lave mad på det her, så er det ligesom med alt muligt andet gas, at det har relativt let ved at blive kølet af igen. Så lige så hurtigt varme de bliver, lige så hurtigt kan de også blive kolde. Men sørger man for at stå lidt i læ, så er det super praktisk med det her. Det her det er relativt godt at grille bøffer på og bruge noget, og skal man lave æg og bacon til morgenmad eller et eller andet den stil, så er den altså super god. Jeg har købt fra Dometic sådan et sæt med en pincet, en kødpincet og en kødgaffel, og så en palet også. Det virker også rigtig godt, det vejer ikke ret meget. Med i sættet, der er også sådan nogle vindplader, man lige kan påmontere her i siden. De er også rigtig fornuftige at have med. De tager lige toppen af, hvis der kommer vind ind fra siden af. Det er rigtig godt, der følger 2 med. Dog vil jeg sige, en ting er vinden fra siden her. En anden ting er faktisk, at hvis der kommer vind igen fra siden, men op i toppen her, så kan du hurtigt få afkølet overfladen på det her. Det er jo sådan noget, jeg ved ikke hvad det lige helt 100% er lavet af.
Men lige så hurtigt varmt det bliver, lige så hurtigt bliver det også kølet af igen. Jeg har set, uden at skal nævne nogle navne, men der er forskellige virksomheder, der sælger sådan nogle laserskårne lameller eller plader, man kan sætte op her i siden, så du får faktisk vindbeskyttelse, ikke kun nede hvor selve brænderen den sidder her nede i siden, men lige sådan også op, sådan så ikke overfladen på selve det du skal bruge bliver kølet af. Det er med, og de her plader er med, i hvert fald som standard i det jeg har købt det sæt her. Så er der selvfølgelig også i sættet er der en det er sådan en tang du kan bruge til at tage dine pander af med, når du er færdig med at bruge det. Så er der selvfølgelig lidt delte meninger om, hvad man bør bruge eller have af gastilslutning. Jeg har valgt at gå med sådan en model, som er med en lynkobling her i enden, og så en lynkoblingsfunktion her, sådan en snapkobling, og så med en helt almindelig regulator til de store gasflasker. Jeg bruger gerne de der letvægtsflasker. Der er fordele og ulemper ved både det ene og det andet. Jeg er ikke til sådan et blus synderligt begejstret for, at man bruger de der små butanflasker, som man kan få til både Trangia og Jetboil og hvad de hedder. De virker fint nok til de små, men lige til det her, der synes jeg, at det er rart at have en gasflaske, der er lidt mere volumen i. Bruger man det ude, som jeg gør, i alt slags vejr, så de små butanflasker, de har det hurtigt med at fryse til, og så skal du sørge for at holde dem varme, eller de skal lige have en lille ryster eller et eller andet i den stil, og så virker det fint nok igen, når de bliver lidt halvtomme. Derfor har jeg valgt til helt almindelige flasker. Man kan jo selvfølgelig gøre det, at man køber en lille letvægtsflaske og har med rundt. Det tænker jeg, at jeg kommer til at investere i her til sæsonen. De store 10 kilos, de er nok lige voldsomme nok til at have med på tur, tænker jeg. Men ærligt, så synes jeg, det er et sindssygt godt blus. Nu har jeg købt ny grill i sommers, og relativt kort tid efter, så købte jeg faktisk den her. Der må jeg ærligt indrømme, det er selvfølgelig rart med den store Weber-grill til, hvis vi er mange, der skal grille, og man skal lave meget og kontrollere temperaturen og alt sådan ting. Men i dagligdags grillning og madlavning, så er jeg sindssygt glad for de her. Det er meget nemt at gøre rent, og det fylder ikke ret meget, og man kan flytte det og have det med rundt omkring. Og de her, de her måder at skrue op og ned på virker sindssygt godt og er relativt nem at have med at gøre. Så alt i alt, så synes jeg, det er umanerligt praktisk. Det må jeg ærligt indrømme. Jeg kommer ikke til at gå så meget ind i priser. Det kan folk selv undersøge, og det er også selvfølgelig meget specifikt af, hvor man handler og hvem man handler med. Jeg kan selvfølgelig ærligt sige, at jeg vil gerne støtte lokalt, men jeg sørger også for, at når jeg har fundet noget, så kan jeg også godt lide at gå ud og prøve prisen om tingene. Det er bare sådan, jeg er som natur. Men altså, og så er der det, nu var jeg ude, og jeg skulle også lige købe en stump slange, og jeg skulle lige have nogle spændebånd med, og sådan nogle ting til at sætte på de der, både på lynkoblingen og på regulatordelen. Og gør man det i et eller andet lokalt campingcenter eller sådan noget, så er min erfaring er altså, at de vil også gerne handle. Jeg har ikke købt nogen stor dyr campingvogn derude, eller er i forvejen nogen mega stor kunde, men jeg er ærlig omkring det, når jeg kommer derud og siger, ved du hvad, jeg har kigget på den her på nettet, den står til sådan og sådan og sådan, og ved du hvad, jeg vil gerne støtte jer, men kan vi finde ud af et andet? Og så ved man også lidt, at hvis du kan sagtens bestille sådan noget på nettet, og det er også fint nok,
Problemet er bare, så går der lige en brænder i stykker, eller et eller andet den stil. Jamen kører du så ned til det lokale campingcenter og skal købe det? Ja, det kan du selvfølgelig godt, men så ved du også godt, at så får du lov at give det koster. Her der kan du få nogle råd og vejledninger, du kan få lov at mærke tingene og have de i hænderne. Det synes jeg i hvert fald, det betyder sindssygt meget for mig, inden jeg lige brænder et par tusind eller 3 af på sådan noget her. Kig det. Hvad synes du? Er det noget for dig? Man kan også få den, ved jeg, i en, hvor der kun er én brænderdel på, så er den selvfølgelig mindre. Det er også super praktisk, hvis ikke man har det store behov. Jeg kan godt lide funktionaliteten i at have 2 muligheder. Det kunne være en almindelig plade til at grille nogle bøffer. Det kunne være den riflede til at få den ekstra grillfølelse. Og så kunne det simpelthen være, at du skulle lave et eller andet, koge noget vand, lave noget pasta, eller hvad pokker ved jeg. Der er det super fleksibelt med det her. Og det er virkelig, som i virkelig nemt at pakke det ned også. De her plader her, de ligger bare nede i fuldstændig fint og lige lukker til, så er de beskyttet. Det kan du se, der er sådan en bund i ja, jeg ved ikke engang hvad det er. Der er i hvert fald den lige smule pap eller hvad det er, der er inde bag det her beskyttelsesfilm. Så lægger du dem bare på hovedet, lukker den her ovenover. Så styr på den, og den anden kan du gøre det samme med. Sådan. Og så er det sådan set, det er lidt svært at styre lige med en hånd. Så har du siden, der har du de her lægplader til at sætte ned. Og så lukker du selvfølgelig bare blusset, sætter det her på plads. Lukker blusset ned, der er selvfølgelig en lås på heroppe, som gør, at det hele ikke lige flyver på hovedet, når det er. Så skal vi lige have den sat, så den står rigtigt her. Så lukker du. Og så er det bare at putte den i posen, lukke posen. Og der er selvfølgelig sådan en smart bærestrop at have med. Det gør også, at det ikke lige bliver fuldstændig splittet ad og ødelagt, når man skal have det med rundt. Jeg putter den altid ned i der, fordi så ved jeg, når jeg skal afsted, eller skal bruge det et eller andet sted, så har jeg bare at tage selve posen der, så er alting med. Og nu nævnte jeg jo, at jeg har haft brugt det, og ja, det har jeg. Jeg har både kogt vand, jeg har lavet bøffer, jeg har lavet æg og bacon om morgenen, og ja, mange forskellige ting har jeg brugt det til. Jeg må ærligt indrømme, det har virkelig sin fordel, hvis man kan sørge for at stå et sted, hvor at der ikke kommer vind. Det bliver sindssygt hurtigt varmt. Altså 2 minutter med på grillpladerne, så er der fuld smæk på og lige klar til at lave en lækker stegeskov på en bøf. Men det er meget følsomt for vinden. Og det er det altså. Det kommer man ikke udenom. Så skal man bruge det, og vil man have den optimale effekt ud af det året rundt, og jeg har altså, det vil lige sige, jeg har også brugt det i minus 5 graders frost. Og det fungerer bare. Men skal man have noget ud af det, så sørg for at købe de der vindplader, eller lave dem selv, skære dem ud. Det er jo ikke det er jo ikke raketvidenskab at skære sådan et stykke plade til, men så får du den optimale effekt af det. Og de kan jo som sagt også bare lægges ned i posen eller ind i pakken her. Men det virker, og det er pengene værd. Det er nemt at have med. Og jeg synes bare, i forhold til hvad jeg ellers har set ude på markedet, så fungerer det her virkelig upåklageligt. Men det var lidt om gennemgangen af den her Kadak Dometic dobbelte kogeblus. Den her er en Turbo FFD model, hedder det. Jeg har ladet mig lidt fortælle, at det har noget at gøre med, at skulle du være ude i vinden,
og den af en eller anden årsag blæser flammen om kul, så står den ikke og fiser gas. Så tror jeg, der er sådan en lukkemekanisme på, så lige så snart der ikke er nogen brænder, det var i hvert fald, hvad jeg fik fortalt, lige så snart der ikke er nogen brændereffekt på den mere, så lukker den selv ned. Og så skal du ligesom lukke for gassen og tænde for gassen igen og bruge de her tænderfunktion. Så brænder den igen. Det har måske også sådan lidt sikkerhedsmæssigt at gøre. Men jeg ved ikke, om det er på dem alle sammen. Det var bare, hvad jeg fik fortalt ude i campingcenter, hvor jeg købte det. Har I nogle spørgsmål til det, så endelig skriv i kommentaren nedenunder. Og hvis I synes, at det har været en god video, så må I gerne like og subscribe. Og på den her kanal her, der kommer til at være andre ting, jeg tester af sådan noget campinggear og gejl. Jeg synes, det er enormt spændende, og jeg er sådan, jeg er lidt hooked på alt det her friluftgear. Så hvis I nu går ind og abonnerer på kanalen, så vil I også kunne se videoer, der kommer til fremadrettet. Og ellers så var det alt for lige nu, så jeg håber, I får en god aften. Hej hej.